I dag var vi nemlig med, da undersøgelser af vandkvaliteten i Grundfjord og Randersfjord blev sat i gang. Baggrunden er en mistanke om, at forurenet vand fra Nordic Waste kan være trukket ud i fjordene, ikke alene de seneste måneder, men måske gennem flere år. Derovre, hvor de ligger og fisker der, eller hvad de nu gør, så tager vi en prøve derovre. Et helt særligt fartøj skal hjælpe med at undersøge vandet her ved Ugelhuse. Det er sgu et hyggeligt sted, det her. Jordskredet ved Nordic Waste i Ølst nær Randers har nemlig skabt stor bekymring for forurening af vandet i Alling Å, der munder ud her i Grundfjord. Jamen, jeg er meget bekymret, og specielt efter biologer har været ude og udtale, at der kan være tungmetaller i signalkrebs og muligvis i fisk og yngel og alt muligt andet. Jamen, det er jo fordi, vi er jo ligesom i Randers Kommune bekymret for vandmiljøet i Nordjysk Kommunes del af Alling Å. Derfor er de første undersøgelser af vandet og havbunden i dag blevet søsat. Og det du ser, det er, at den kører ned til en meters dybde, tager 2 vandprøver og returnerer op. Hvad tænker du om, at Nordjysk Kommune nu står med så stor en bekymring her, som jo egentlig udspringer af noget, der sker i Randers? Jamen, altså, jeg har jo sådan, jeg føler rigtig meget med folkene i Randers, og de er jo virkelig på overarbejde. Og så kan man sige, så den bekymring, de har nu, tager vi skridtet videre og afsøger den del af vores område af åsystemet. Så det fylder det rigtig meget. Nordic Waste, der siden 2018 har behandlet forurenet jord, ligger nemlig ud til Alling Å, der munder ud i Grundfjord, som er en forgrening af Randersfjord. Åvandet fra Alling Å løber derfor gennem både Randers og Nordjysk Kommune. Kommer den herud af? Ja. Og dagens undersøgelser skal være med til at afgøre, om der er grund til bekymring. Man kan ved hjælp af flere sammenholdte analyser fra et område ligesom koordinere og se, hvor er det, at man har den største koncentration af forurening, og dermed kan man også finde ud af, hvor kilden, eller hvor man er tættest på kilden. Hold kæft, det lorte der. Jeg håber jo ikke, at det bliver noget voldsomt eller alarmerende, men nu tager vi de prøver for at sikre os på, at vi er på forkant, og vi kan se, hvis der er noget. Undersøgelserne af Grundfjord bliver ikke de sidste. Nordjysk Kommune har nemlig besluttet, at der fra i næste uge fremover vil blive taget 4 ugentlige prøver. Nu er det jo Nordjysk Kommune, der har sat det her i værks. Hvorfor er det ikke Randers Kommune, der står bag sådan nogle undersøgelser? Ja, det vil jeg egentlig også gerne have haft, det har været. At de ligesom har taget hånd om det, eller i hvert fald har deltaget i det, om ikke andet. Er det her område blevet lidt glemt i forhold til, hvad der sker ude ved Nordic Waste? Ja, det kan man jo egentlig godt sige, for vand det løber hele vejen herude i Grundfjord og så i Randersfjord. Men ministeren har jo egentlig taget hånd om, at det her egentlig kunne ende med at være en miljøkatastrofe. Ja, Nordjysk Kommune har resultaterne fra dagens undersøgelse klar om cirka 2 uger.